Hej, det er Martin Leth Simonsen, og du lytter til Golfshowet. Velkommen indenfor i vores lille golfboble. Du lytter, som Martin Leth Simonsen sagde, til Golfshowet, som er optaget live on tape og er produceret af Kvartrup Media, som også producerer Born Unplugged, NFL-showet og PL-showet. Så hvis du vil vide lidt mere om det kommende folketingsvalg, om Erling Haalands dominans i Premier League, eller om hvor gode Buffalo Bills er i NFL, så er det 3 podcasts, som du helt sikkert vil få glæde af at lytte til. Golfshowet. Jeg ved godt, du kan lide, når jeg snakker i introen, men jeg skal lige høre, er vi enige om, at Buffalo Bills har en eller anden spiller, der har lavet tyk grin med Bryson DeChambeau den anden dag? Det er så meget, som jeg simpelthen ikke opdateret. Er det ikke dit hold? Nå, men jeg er ret sikker på, hvis man går ind og finder, så lavede han sådan en, hvor han gik under et ræb. Det er sjovt. Og sådan jublede over det, fordi han var god til det, og hvor Bryson DeChambeau, han jo blev nedlagt af et ræb. Ja, lige præcis. For et par uger siden til en af de der lift golf-turneringer, hvor han fik et ræb i øjet, ikke? Jeg er sikker på, at vores SoMe-manager, han kan finde klippet frem og lægge det ud på vores sociale medier. Den tager jeg lige, den opgave så. Værsgo. Tak skal du have. Det var så lidt. Golfshowet, det er produceret af Kvartrup Media i samarbejde med The Perfect Pants fra Shaping New Tomorrow og Golfeksperten, som er hele Danmarks golfbutik. Så har vi også HelloFresh med igen her et par gange i oktober, hvis du går ind på hellofresh.dk og benytter koden FRESHGOLF, FRESHGOLF, så kan du få op til 765 kroner i rabat på dine første 4 måltidskasser, hvis du altså endnu ikke har prøvet HelloFresh. Mere om HelloFresh senere i ugens afsnit, hvor vi har talt med Martin Leth Simonsen, der i weekenden sikrede sit DP World Tour kort efter at have kæmpet for det i flere år. Vi taler også om John Rahms dominans i Spanien, John Axelsen, der sikrede sit Challenge Tour kort med en sejr i Himmerland, og så tager vi en tur rundt og ser på, hvordan det ellers er gået ude i den store golfverden i ugen, der er gået. Og Mester Hardø, de næste par uger har vi også Trackman med som partner. Den 22. oktober, der afholder Trackman for første gang det globale event Trackman Indoor Golf Day. Du kan komme ud i 7 forskellige centre i Danmark og prøve at spille simulatorgolf helt gratis. Hvad siger du så, Mester Hardø? Det lyder attraktivt. Attraktivt. De 7 centre, det er Las Vegas Golf i Egtved, det er Gribskovhallen i Græsted, Lybgård Indoor Golf på Djursland, Golf Arena Aarhus i Hørning, Golf Lounge Kolding i Kolding. Det er godt gættet. Simgolf i Grøndalscenteret i København og Eagle Club i Hørsholm. Åbningstider og tilmeldingskrav kan du finde på de forskellige centres egne hjemmesider. Og Andreas, så teasede vi jo lidt for det i sidste uge. Jeg har dumdristigt over flere måneder nu udfordret dig til en match, og det kommer nu til at ske. Vi gør det i forbindelse med den her Trackman Indoor Golf Day den 22.10. Vi kommer til at gøre det i Eagle Club i Hørsholm. Armstrong versus Hardø. Er du spændt? Er du spændt? Er du spændt? Jeg er meget spændt. Jeg er også en lille smule nervøs. Jeg er meget nervøs. Jeg glæder mig, det kan jeg lige så godt sige. Jeg glæder mig til mange ting den dag, det kan jeg lige så godt sige. Jeg glæder mig til at se... der er virkelig mange ting, jeg glæder mig til at opleve, hvor jeg håber sådan... Altså, min drøm er, der kommer, at vi måske har så gode følgere og lyttere, at der rent faktisk dukker nogle mennesker op, fordi så skal jeg har en fornemmelse af, at det kunne være noget, der sætter nervøsitetsniveauet pænt meget op hos mig? Hos min gode vært. Hvorfor skulle det? Hos dig. Ja, det ved jeg heller ikke. Det ved jeg. Tænk nu, hvis jeg bare har gået under radaren i alle de her 8-9 måneder, vi har lavet podcast nu, og jeg rent faktisk er sådan plus 3 handicapper. Du var plus 7 i handicap. Og det der shank, du har aldrig set det jo. Nej, det er rigtigt. Shanker med vilje, bare for at vise, du kan. Ja, you never know. Nej. Altså, det bliver sjovt. Og jeg griner håndligt, og det kan være, at det kommer til at bide mig lige i rumpetters, men det bliver hyggeligt og sjovt. Jeg har sådan en naiv tro på, at fordi du ikke har spillet professionel golf i så mange år, så kan du ikke finde ud af det mere. Og jeg griner håndligt igen. Du skal bare vide, du. Skal vi ikke bare sige, at vi vender tilbage med lidt flere detaljer senere i vores afsnit i dag og i næste uge. Der er nemlig både mulighed for at komme og kigge med og hæppe på mig og prøve en simulator selv. Kom endelig og hæppe på hr. Armstrong. Jeg synes kun, det var fint. Der bliver... jeg lyder også som en stor idiot nu. Det bliver sjovt, det bliver hyggeligt, men jeg er virkelig spændt på det. Og vi skal lige finde et format. Den der indoor shank, den er ekstra tydelig. Den er både i slaget, og så når den ramler ind i væggen. Det bliver perfekt. Vi skal have en sikkerhedszone i hvert fald.
Jeg har faktisk været i Eagle Club. Vi får den sidste boks nede i højre hjørne, så der simpelthen ikke er nogen, der kan blive ramt i nakken. Så det kan du trøste dig med. Det lyder storslået, vil jeg sige. Jeg glæder mig allerede som en lille barn. Undervejs i vores afsnit i dag, der går vi ugens perfekte slag i samarbejde med The Perfect Pants fra Shaping New Tomorrow, og så besvarer Andreas ugens spørgsmål til vores golfekspert i samarbejde med netop Golfeksperten. En kæmpe stor tak til dig, der lytter med. Uden dig intet golfshowet, så tusind tak for, at du vil bruge lidt af din tid sammen med os. Også en tak for de seneste anmeldelser, vi har fået. Hvis du endnu ikke har stukket os en vanvittig mængde stjerner, så skal du til at gøre det lige der, hvor du lytter. Det betyder nemlig meget mere, end du måske går og tror. Jeg hedder Søren Amstrup, og min makker hver evig eneste uge er tidligere Europaturspiller og nuværende ekspertkommentator hos Discovery+. Han er selveste Andreas Hardø. Halløjsovs. Martin Let Simonsen blev nummer 11 i England, kravlede op på en 13. plads på ranglisten, og med blot 2 turneringer tilbage, så er DP World Tour-kortet sikret til næste sæson. Vi har talt med Martin, der stadig er i England her dagen derpå. Danskerne sluttede flot af på DP World Tour i Spanien, hvor John Rahm viste alle, hvem der bestemte, og så sikrede John Axelsen sit Challenge Tour-kort ved at vinde på Ecotour i Himmerland efter en forrygende finalerunde. I USA kæmper Emily Christine Petersen for at komme ind i top 80 på LPGA's rangliste. Vi tager desuden en tur rundt og ser på, hvad der ellers er sket i golfens forunderlige verden. Mit navn er Søren Amstrup, med mig her som altid Andreas Hardø. Velkommen til Golfshowet. Velkommen til Golfshowet. Til Golfshowet. Fik du lov til at vente lidt på den? Jeg har bare lyst til at sige det igen. På vores makkers slag der ventede lige. Jeg godt hørte lige ventet på, at han lige fik svunget golfkøllen. Oh yeah. Vores makker. Yeah. Ja, vores makker. Som om vi ved, hvem det er. Jeg blev nødt til, jeg ved godt, det er dig, der skal starte det her, men jeg ved ikke, om du lagde mærke til, hvad der sker. Jeg har efterhånden fornemmet, at du godt kan lide at tage ordet, og det er også fair nok. Jamen, og sådan ruller jeg, ja. Og det ved du også godt. Men jeg skal bare lige fortælle dig, at lige før, der kommer min hustru lige trissende ind ad døren med en kop kamillete med honning i, fordi hun ved, at jeg har lidt kriller i halsen. Er det noget, du siger, fordi at du fordi jeg har glemt at spørge til dig? Det, jeg siger, det er, hvis ikke det er kærlighed, så ved jeg ikke, hvad kærlighed er. Nå. Ja, det er smukt, ikke? Det er dejligt. Shout-out til min hustru. Kæmpe shout-out til Louise, som hele verden jo kender. Ja, præcis. Ja. Præcis. Hun er der stadig. Jeg tager noget af det vand, som jeg selv har taget med op i studiet, ikke? Det er Det er quiz-tid, Andreas. Yes. Inden vi kaster os ud i den her uge, som jo er gået, så skal vi have gang i de der quizzer der. Jeg har taget et spørgsmål med til dig. Sådan starter en god quiz. Det plejer det. Vi kommer til at tale en lille smule om John Rahm i dag. Hans første registrerede turnering på verdensranglisten, den ligger tilbage i 2014. Hvor stor en procentdel af sine starter har han vundet? Vundet? Mm-hmm. Han har nogle helt sindssyge det har han nemlig. Procentsatser. Det har han nemlig. Ja, hans top 10% satser sindssygt. Men den er lidt svær, den har jeg faktisk helt styr på. Jeg har mange af de der tal med. Så, det er fedt. Han er skør. Det er helt hjernedødt. Fuldstændig grotesk skør. Ja. Nå, jeg har taget sådan et kombinationsspørgsmål. Det ved jeg ikke, om det er. Men nu var der jo, om ikke sydkoreansk dominans på PGA-turen, men det var lidt derhen af. Der er virkelig mange sydkoreanere, der gør sig til nu. Men jeg har skiftet køn til spørgsmålet. Og, okay. Jeg er glad for, at du lige havde den tilføjelse her. Nå jo, men altså... Ja, i disse tider. 2022. Præcis. Mit spørgsmål lyder, hvor mange sydkoreanere er der i top 20 på kvindernes verdensrangliste? 60. Ja, præcis. Du har ret. Tillykke. Ja, tak. Vi går videre. Yes. Nå, men de der svar, dem tager vi jo som altid til allersidst i udsendelsen. Yes. Vi starter i den her uge på Challenge Touren, Andreas. Vi har jo efterhånden fået sikret de fleste af DP World Tour-spillerne til næste sæson, men på Challenge Touren har der lang tid været spænding om Martin Simonsen og Nikolaj Christensen, og om hvorvidt de kunne spille sig ind i og holde sig i den her top 20 på ranglisten. Det er nu lykkedes for Martin. Klasse. Det er virkelig stærkt. Det er igen noget, jeg kan relatere vanvittigt meget til, det der med at spille rundt på Challenge Touren og have det der som alt overskyggende mål, og det er altså... Det er et nåleøje, der er voldsomt svært at ramme over en hel sæson og skulle
skulle slutte inden for top 20 mod nogle virkelig, virkelig, virkelig dygtige golfspillere. Det er stærkt, og vi nu har 2, der er sikre på det. Det er også lidt en sjældenhed. Det er ikke noget, vi ser hvert år på nogen måde fra danskerne, så det er super sejt. Og den anden, det er jo Oliver Hundebøl, og ham skal vi nok vende tilbage til. Det var jo altså årets tredje sidste turnering på Challenge-turen. Den blev spillet i England på St. Melion Estate i Cornwall. Martin endte som nummer 11 i turneringen. Det sikrede ham 4.000 euro, og han rykkede derfor op på 13. pladsen på ranglisten. Han har nu mere end 105.000 point, og der er 28.000 point ned til nummer 21, og point det er jo lige med euro i den her forbindelse. Med kun 2 turneringer tilbage, og ja, jeg ved godt, den sidste, der er der dobbelte point, men nu er den sikker for Martin. Ja, det kan ikke, at jeg må indrømme, det kan godt være, at det stadig matematisk kan lade sig gøre, at Martin ikke slår i top 20, men det kommer ikke til at ske. Nej, det kræver, at de samme 7 spillere ender i top 7 nærmest de næste 2 uger, ikke? Sådan noget, og så skal Martin nærmest ikke stille til start, fordi han får også nogle sikre, alle får point i finalen, der er ikke noget cut, og så ja, det kommer ikke til at ske, han ruller uden for top 20. Og så forholder vi os også til, at da vi talte med ham tidligere i dag, der sagde han også, ja, nu er den sikker. Ja, så præcis. Ellers er jeg ikke sikker på, at vi med så skråsikkert ud. Og det vil jeg så... Igen, der er københavneren, han er iskold og siger, den er der. Den er god nok. Ja, men det er bare, det er super godt, for det er, igen, han får en super god kategori. Det er også noget, vi har snakket om masser af gange her. Det er, en ting er at komme igennem turskolen og få sit Europaturkort, men det der med at komme fra Challenge-turen og være sikret sin kategori hele vejen gennem sæsonen og vide, at man er inde i langt størstedelen af turneringerne, det er en kæmpe fordel, og så bare et kæmpe selvtidsboost at tage med videre, at han ved, at han kan slutte i top 20 over en hel sæson mod nogle rigtig gode spillere, så kan han også sagtens slutte i top 110, 15, 20, hvad der nu er, der kommer til at skulle gøre sig gældende på DP World Tour næste sæson. Så det er stort. Og så er det jo, vi har talt om det tidligere, men så er der jo også forskel på, om du ender som nummer 1 på den her rangliste, eller nummer 20, fordi jo højere placering du får, jo bedre kort får du, om man så må sige. Det er den samme kategori, men inden for kategorien kan der også godt være cut-off på nogle af turneringerne næste år. Ja, og igen, som han også selv sagde, det vi snakkede om de der turneringer, især i starten af sæsonen med store Rolex-turneringer nede i Mellemøsten, der kommer til at være rigtig mange spillere til start. Jeg har stadig en fornemmelse af, at mit bud er, at det bliver lettere, hvis man kan sige det sådan, at komme ind i turneringer næste år, fordi der er... Ja. Nu ved jeg selvfølgelig godt, at LIV-spillerne kan spille på Europaturen, men gør de det også? Jeg tror, det bliver... Jeg har en fornemmelse af, at det bliver lettere at komme ind, men altså, det er klart, at hvis han bliver nummer 18 på ranglisten, så kommer han ikke ind i alle de store turneringer i starten. Så det er bare at kigge fremad for Martin. Vi skal ikke lave den model. Vi skal hellere kigge den anden vej, og så skal han bare sparke røv de sidste par turneringer og spille sig længere op af listen. Og i stedet for bare at åbne døren på klem, så bare sparke den ind. Præcis. Det var et flot billede. Ja, tak skal du have. Ja, Martin, han vandt sin første Challenge Tour turnering tilbage i juni i Tjekkiet. Så har han 4 andre top 10 placeringer i år. Han er 31 år, og han har aldrig haft et fuldt DP World Tour kort før. I coronasæsonen 2020, der havde han godt nok 11 starter på DP World Tour, men det var sådan et mærkeligt sæson for alle. I 2018, der rykkede han op fra Nordic League og Eco-turen, fordi han sluttede som nummer 4 på den rangliste, og i 2019 endte han som nummer 38 på Challenge-turens liste, året efter som nummer 37, og i 2021 som nummer 72. Du har sagt det før, Andreas, men vi har så stor respekt for dem, der bare bliver ved med at jagte den her drøm. Og især når det lykkes. Det er så let at kigge på de der kommer blæsende derud og bare stryger til tops fra start. Men det er bare de færreste, der kan det. Og dem der kan holde snuden i sporet og kan fokusere på den, og det er jo så trist et ord og kedeligt ord, men den der proces, som det er at arbejde sig op imod eller hen imod og nå til toppen på den måde, som langt de fleste skal for at nå derhen, det er sindssygt sejt, for det kræver virkelig meget tålmodighed. Det kræver alle mulige forskellige ting og sager, der gør, at man netop ikke eksploderer igen. Jeg vil ærligt at sige, jeg tror ikke, jeg ville have kunnet det. Jeg vil være kollapset i det lang tid forinden, men dem, der kan det, jeg har virkelig stor respekt for det, og det er fedt at se. Også en familiefar til 2, der grinder løs på Challenge Tour, og han siger det også selv, hans hustru spiller en stor rolle, fordi hun har vist forståelse for det her, Martin har rigtig gerne vil, og en stor rolle i det. Det synes jeg også bare, man skal tage den af for. Det er de færreste, der laver den model og kommer igennem på den måde. Vi talte med Martin tidligere i dag, og vi spurgte ham blandt andet om, hvad det betyder, at kortet nu er sikret.
Vi skal lige sige, at der er altså ikke noget galt med Martin, når du nu hører det her, og der er ikke nogen, der bøvser, men når man uge efter uge gerne vil have hovedpersonen i dansk golf med, så må vi også finde os i, at lyden ikke altid vil, som vi vil. Ja. Ja, men det betyder jo alt, jo. Altså, det er jo en drengedrøm at så stå med det kort i hånden, ikke? Altså, nu har jeg haft et halvt kort de sidste par år, men det føles jo bare som ingenting i forhold til det, man har nu. Altså, vi ved, at lige udover måske de første par turneringer i Dubai og Abu Dhabi, så står man med et fuldt kort, ikke? Og det kan jo selvfølgelig stadig noget ske. Jeg spiller godt nok det sidste, det kan lade sig gøre også. Men ellers så, altså, det er jo fantastisk. Men hvor er det dejligt at høre, Hardø. Det er en mand, der er så glad. Det er super godt at høre. Det er super godt at høre. Det er, og det skal han jo være igen. Det er jo en drøm, der går i opfyldelse. Det er kæmpestort at nå til toppen. Og det må også være, selvom det har været den her proces, så må det jo være et kæmpe skulderklap og nogle virkelig, virkelig tunge sten, der er faldet af Martins skulder, eller let skulder, fordi det har været, det har fyldt rigtig meget, ikke? Også, altså, der er ikke nogen tvivl om, at selvom at han holder sig til processen, så har tanken om det nogensinde skulle lykkes, den har der været inde i hans hoved rigtig, rigtig mange gange. Det tror jeg ikke, der er nogen, der tvivler på, at det har været tilfældet. Og det er klart, når det så viser sig, at nu når han dertil, så kan han nemlig trække vejret helt ned i maven, og det må være super, super fedt for Martin. Hele snakken med Martin, den kan du høre i slutningen af udsendelsen, og det er inklusiv bøvser og diverse lydsovs. Martin endte altså som nummer 11 i den her turnering, der blev vundet af engelske Johan Walker. Han spillede så lige akkurat ind i top 20, og han kom fra en placering som nummer 63 på ranglisten, så der kan altså virkelig stadigvæk ske ting og sager på den rangliste. Oliver Hundebøl, som vi talte om tidligere, han har kun spillet 3 turneringer på Challenge-turen siden starten af august. Han er nede på en 8. plads på ranglisten, men hans kort har jo også været sikret i lang tid. Nikolaj Christensen, han startede året rigtig flot med en 4. plads i Sydafrika i februar, og så vandt han i Tjekkiet 14 dage før Martin vandt. Og derfor så var han lang tid inde i den her top 20, men han har virkelig bøvlet med det siden, og han er nu nede som nummer 27 på ranglisten. Han lå ellers rigtig godt til her i weekenden i England, og så ud til at avancere på den her rangliste. Men skal vi kalde det en rædselsrunde søndag i 78 slag, endte desværre med at koste ham 2 placeringer på ranglisten, og han rykkede desværre den forkerte vej. Ja, det er klart, det var ikke den tur, vi havde drømt om, at Nikolaj han skulle tage, men jeg vil jo stadig vente den om at sige, at være i den situation, han også er i, der er jo ekstra meget pres på, fordi han skal virkelig præstere over de næste 3 uger. Ja. Det er klart, at søndag var noget skidt, og noget rigtig skidt, i og med, at han spillede en rigtig dårlig runde, men det der med, at han trods alt har spillet sig i en position, hvor han rent faktisk kunne avancere voldsomt på listen efter de første 3 runder, det tager jeg som rigtig positivt tegn, og det kræver i godsøjne bare, jeg ved godt, det er et stykke tid siden, at Nikolaj har lavet et godt resultat, men det kræver bare et enkelt godt resultat de sidste par uger, og især i finalen, hvor der er rigtig meget på spil, så jeg vælger at tage de positive briller på og sige, at det jo er der spillet, og det er et stykke tid siden også faktisk. Jeg synes, at Nikolaj har vist, at der har været 3 gode runder på den her måde. Selvfølgelig tager vi de positive briller på. Det er vores opgave. Det skal vi gøre. Apropos positive briller og 3 gode runder, så Benjamin Pogge var også godt med fremme og i top 10 inden finalerunden, men han sluttede også rigtig skidt af med en 80'er søndag. Men altså for Benjamin, der er det vel nogle andre ting, som han skal tage med fra den her turnering. Det er jo endnu et klaret cut, og det har han spillet med i toppen i 3 dage. Altså det er, hvis man kigger på hvordan den snak vi havde med ham for 14 dage siden, 3 uger siden. Jeg skulle til at sige for 3 uger siden, hvor Benjamin han var helt væk og havde været det i rigtig lang tid. Altså det der er en psykolog der helt sikkert har været pengene værd. Så det hvis ikke man har hørt den snak, så gå tilbage og hør den, fordi det er altså det tror jeg ikke der kan være særlig meget tvivl om. Jeg var faktisk i CGC den anden dag og snakkede med Copenhagen Golf Center i Verdensbæk. Jeg var ude og teste drivers, så er jeg klar til den 22. Med den på? Der snakkede jeg med ProLeven. Det er derude Benjamins far, han er. Ja. Og han sagde, altså Benjamin svinger den, det har altid gjort, svinger den fantastisk, og rammer bolden lækkert. Så det der med, at der nu også kommer styr på hovedet på en anden måde, end der har været tidligere, det virker som om, det virkelig har knækket koden for ham. Det er fedt at se. Fantastic. Hvis du tester driver, så kan jeg også sige, at jeg er ved at få sat et nyt grip på en wedge. Så du kan bare vente dig, du. Jeg bliver nødt til lige at høre, det er også, at du har fået sat et nyt skaft i en 8'er, ikke? Det er korrekt. Og man skal have et 8-jern. Hvorfor?
Hvorfor? Det knækkede. Det var træt. Nå, det var midt af dage. Metaltræthed. Ja, det er fandme. Sådan kan det jo gå. Intet med sharing at gøre. Nej. Og frustrationer derefter. Intet med det at gøre. Det var midt af dage. Det var træt. Ret ondt, ja. Ja, det er okay. Peter Launer Bæk, han var også med i England, men han missede cuttet, og i den her uge, der spilles der igen i England på Challenge-turen. Det er sidste turnering inden sæsonfinalen på Mallorca i november. Martin Simonsen, Nikolaj Christensen og Benjamin Pogge er med i den her uge i England. Til sæsonfinalen, der er det jo kun top 45 på ranglisten, der er med. Der er omkring 80.000 point og euro til vinderen, og masser af point at spille om, så Nikolaj, han kan altså nå det endnu. Det var jo lige præcis sæsonfinalen, som Markus Hellekilde vandt sidste år, og det var også her, Niklas Nørgaard Møller spillede sig ind i top 20 ved at slutte af med 2 birdies på 17 og 18 i finalerunden. Så det er altså ikke slut endnu. Det er på ingen måde slut endnu. Altså, det er lige før, jeg vil tro, at Nikolaj, hvis du havde fortalt ham, at han skulle være nummer 27 på listen inden de sidste 2 turneringer på sæsonen, inden sæsonen startede, så tror jeg, han havde taget den. Og det er selvfølgelig let at sidde og sige nu, når man har været dybt inden for top 20 og stille og roligt er rushet dernede af. Men det er, ja, vi krydser virkelig fingre for bare et enkelt godt resultat næste på for ham. Det gør vi virkelig. Lige om lidt, der skal vi tale om Jon Rahms homecoming i Spanien og de danske præstationer i samme turnering. Men nu er det blevet tid til den her. Ugens perfekte slag præsenteres af The Perfect Pants fra Shaping New Tomorrow. Nu er det blevet tid til, at vi skal klæde den lytter pænt på med et par af The Perfect Pants, Andreas. En dejlig buks, som er utrolig behagelig at have på. Masser af god stretch. Imponerende mange P'er. Ja. Klæde den lytter pænt på med et pants. Ja, det var godt lide flot. Ja, det er stærkt. Ja. Hvad er det Jimmy Fallons sketch hedder? Det er Point Pleasant Police Department. Nej, jeg er ingen anelse, men det lyder også godt. Det er også masser af P'er. Mm-hmm. En dejlig buks, som er utrolig behagelig at have på. Der er masser af god stretch. Den er lavet i bæredygtige materialer. Den er vandafvisende. Kun til en vis grad, som jeg fandt ud af i Himmerland. Og så er den krølfri. Og som jeg også fandt ud af i Himmerland, den tørrer hurtigt igen. Den er ikke monsunafvisende, mener du? Den er ikke. Nej, okay. Nu skal vi have trukket løjet blandt alle jer, som stemte på de kandidater, vi lavede op mandag morgen. Vi nominerede jo Jon Rahms næsten albatros fra Spanien, Eddie Pepperells umulige slag fra skoven samme sted, So-Yeon Roos fantastiske holdout fra bunkeren i Kalifornien, og sidst men ikke mindst, Sungjae Ims groteske slag fra ørkenen i Las Vegas. Tusind tak endnu en gang for opbakningen og for alle de stemmer, som er fløjet ind i indbakken. Det endte på den måde, at Eddie Pepperells skovtur løb med 11% af stemmerne, Sungjaes ørkentur med 17%, So-Yeon Roos bunkertur med 29%, og så var der 43%, der mente, at Jon Rahms næsten albatros fortjente at vinde præmien for ugens slag. Nu skal vi trække en rigtig vinder, nemlig en vinder af et par af The Perfect Pants, og det er jo The Essential Pants fra Shaping New Tomorrow, der er tale om. Jeg fisker nu en seddel frem fra den perfekte pose fra The Perfect Pants, og sedlen kommer i dag fra Alfred Hove. Alfred han skriver sådan her. Ugens slag er Eddie Pepperells slag fra træerne, klasseslag fra en svær position. Jeg kan godt lide en, der går med underdoggen her. En af dem, som ikke har fået så mange stemmer. Ja, men det er så fint. Og Alfred, han spiller i Hjortespring Golfklub. Alfred skal... Ja, tillykke. Altså tillykke med, han spiller i Hjortespring. Jo, det er godt. Ja, tillykke med det hele. Ja, tillykke med alt. Alfred. Mm. Tak for, at du stemte, Alfred, og tillykke med dine Perfect Pants. Jeg sender dine detaljer videre til Shaping New Tomorrow, og så mailer de gavekortet til dig. Det kan du altså bruge i en af de fysiske butikker, eller du kan bruge det i deres webshop. Hvis du også vil have chancen, så skal du bare følge med på Golfshowet på Twitter, Facebook og Instagram. Her nominerer vi hver mandag morgen 3-4 kandidater til ugens perfekte slag, og så skal du sende os en mail på mailsnabelag.golfshowet.dk. I emnelinjen skriver du ugens slag, og i selve teksten skriver du, hvem du stemmer på, dit navn, og hvis du selv spiller, så fortæl os endelig, hvilken klub du spiller i. Så lad os forvente sagerne fra Spanien i weekenden. Det er jo svært at tale om, uden at nævne Jon Rahms statement-sejr i sit hjemland. Men nu er det her jo en dansk golfpodcast, og vi skal altså lige tage temperaturen på de danske præstationer først. I sidste uge talte vi med den gode herre Møllens, Niklas Nørgaard Møller, efter hans flotte 7. plads i Skotland, hvor han med stor sandsynlighed sikrede til DP World Tour kort til næste sæson. Han fortalte os blandt andet, at han var i tvivl om, at han ville spille i Spanien den her uge. Han var kørt ud i lufthavnen, og sådan, skal jeg til hjem, skal jeg til Spanien? Men han sagde også, at han havde lyst til det, så det gjorde han. Det var en god idé. Ja, det var en super god idé. Det er helt sikkert med at være lyst til det, og netop også, jeg tror måske også, havde han nu fået en 4. plads eller en 3. plads i Skotland, og havde sikret sig 100% sikkerhed kortet, så kan jeg godt forestille mig, at han havde taget en uge i Danmark, men
Men med den form, han lagde for dagen, så hvorfor ikke ride videre på bølgen? Han er... Og med god succes, kan man sige. Nej, det er jo det der med at fange bølgen, og så prøve at blive hængende på den, og det gjorde han til UG, den gode Møllens. Det var lidt en rutsjebanetur. Altså egentlig hele ugen. Der var masser af birdies, men der var også rigtig mange bogeys for Møllens. Så han lå på en del 26. plads inden finalerunden. Og her der startede han så med 3 birdies og 5 bogeys på de første 13 huller. Og så det ud til at blive sådan lidt en blandet fornøjelse. Men så sluttede han saftsusmer af med 5 birdies på de sidste 5 huller. Og endte runden i 300 par og rykkede frem på en del 20. plads. Og så var kortet i hus. Han har en fed evne til det der med virkelig at trykke den i bund, når han lige rammer den, og den sidder der. Så kan han virkelig få smadret nogle birdies steder. Som jeg også har sagt før, så har han også bare et spil, der taler for, at han får de der stretches, hvor det virkelig går den vej. Så det er super fedt at se, og kæmpe respekt. Altså, jeg tror, inde i hans eget hoved, så har han nok følt sig 98% sikker på, at han havde point nok. Så der har helt sikkert ikke været lige så tunge sten på ryggen af ham, som der ellers skulle have været. Men stadig gå ned og så få den 20. plads, det kræver sine spillere at slutte i top 20. Det er... Du skal stadig spille rigtig god golf for at gøre det, så det synes jeg er super cool. Det er sindssygt sejt. Han sagde i sidste uge, at hans manager havde sagt til ham, at han regnede med, at der skulle 470 point til på ranglisten, og i sidste uge kom han til 475. Den her uge, den indbragte 32 point til ranglisten, så han er oppe på 507 nu, og så kommer også lige med en check på 20.000 euro oveni. Og Niklas han er avanceret til nummer 99 på ranglisten, og han skrev på Instagram efterfølgende, at han nu endelig havde sikret sit kort for 2023, og han var meget, meget glad og lettet. Det er bare for en rookie, eller for en, der kommer ud på en ny tur for første gang, medmindre man er en af dem der bare er, altså, der er unik, McIlroysk, hvad der ellers er, de der typer, Tom Kim. Altså, så det der med at holde kortet, det er det ultimative mål. Det betyder alt at kunne spille sig og føle, at man hører til, og kan være med i de der felter, man stiller op i. Så det er klart, nu, som jeg har sagt før, fra den her, fra nu og frem, der tror jeg, det bliver rigtig, rigtig godt for Niklas. Og når man nu lever for at fortælle de her historier, Andreas, så vi kommer så tæt på de her spillere, så er det altså noget, der virkelig rører mig, når vi får de her succeshistorier. Det er fedt. Selvfølgelig er det. Nå, men jeg vil så også sige, vi har jo også, altså, vi har jo... Jeg har heller aldrig fulgt så meget med i dansk golf, som jeg har gjort de sidste 10 måneder, fordi vi har startet den her podcast, og det er jo fedt. Og også at snakke med dem. Selvom jeg har været derude, så har jeg jo ikke snakket med spillerne på den måde, som vi har gjort de sidste 10 måneder. Det er jo sindssygt fedt at være om end en meget lille del af det, men stadig en del af det, og ligesom høre fra dem, og få den der friske kommentar. Det synes jeg, det betyder meget. Det er gåsehud. Det er gåsehud på armen, ikke? Det er lige præcis det var der, jeg vil hen. Marcus Hellekilde, han er inde på en delt 27. plads. Han rykkede 4 pladser frem, så han er nu nummer 88 på ranglisten. Så de 2 rookies, som jo spillede sig op for Challenge-turen sidste år, de holder altså begge 2 kortet. Det er sejt. Ja, det er super sejt, og det er, som jeg siger, så betyder det rigtig meget, og det er også noget, der helt sikkert vil give både de forhåbentlig flere rookies, der kommer op fra Challenge-turen næste år. De vil give dem blod på tand og se, at det altså sagtens skal lade sig gøre og holde kortet, når man kommer derud. Vi mangler jo stadig at få Lukas Bjerregaard og Joachim B. Hansen sikret til næste år. De var begge 2 med i Spanien, de klarede begge 2 kottet, så langt så godt. Lukas endte som nummer 23, og JB som nummer 27, side om side med Markus. Det så ellers skidt ud for JB længe. Han var 4 år efter forni søndag, men han gik bagni i 5 under par, og sluttede altså på en high, kan man sige, og med noget momentum, og sluttede dagen i 1 slag under par. Han rykker 6 pladser frem til nummer 140 på ranglisten, og Lukas rykkede 7 pladser frem til nummer 143. Men der skal mere til, Andreas. Men det er et positivt tegn med klare cuts og masser af birdies. Det er sindssygt positivt tegn, og det er ikke umuligt. Altså, det kræver selvfølgelig en rigtig god uge, en af de sidste 3, og det har vi sagt før. Nu er der bare et tal mindre som antal turneringer, der er tilbage, og det er klart, det stresser selvfølgelig, men altså, der skal jo være nogen, der tager den tur, så hvorfor skulle det ikke være Joachim eller Lukas? Jeg fandt faktisk ud af i weekenden, jeg var i boksen med Sidal, der har sat sig godt ind i turskoleregler. Jeg var sikker på, at Lukas han var direkte på final stage uden problemer, men det har han åbenbart ikke. Han har ikke nogen exemption til det, så med hans rykken frem nu,
mellem nummer 110 og 145, de kommer direkte på final stage. Okay. Det rykker så længere ned på grund af de her forskellige kategorier, og de andre spillere derinde, så det er måske ned til nummer 150, der kommer direkte på final stage. Så for Lukas vedkommende, så det er også en trøst, at han nu er sikker på ikke at skulle spille second stage i hvert fald. Det var dejligt. Ja, det er dejligt. Det var dejligt at høre. Som vi sagde lige før, så Niklasen sagde sidste uge, han regnede med, at der skulle 470 point til for at holde kortet. Joachim har 298, og Lukas har 289,7. Det er jo som udgangspunkt top 110, som holder kortet. Den grænse rykker sig hele tiden, det har vi talt om mange gange, og lige nu er det top 117, som holder kortet. Det er der mange årsager til, og vi har fået en mail fra Peter Damgaard fra 19hul.dk, som har skrevet en artikel om det her. Han skrev til mig i dag, at der er flere, der tæller med, og derfor rykker det sig. Det er for eksempel affiliate-medlemmer, som for eksempel PGA-turspillere, der gerne vil være medlem og spille sæsonfinale med videre. Reglerne er omfattende, men hvis man som affiliate-medlem kvalificerer sig til et fuldt kort året efter, så skal man tage imod det, for ellers så mister man retten til affiliate-medlemskabet det år. Medlem, men det er... Spol lige 20 sekunder tilbage og hør den 4 gange, så kan det være, man fanger den. Ja, så skriver han, at det omfatter også medlemmer, som er 50 år eller ældre i den igangværende sæson. Det omfatter også medlemmer i top 50 på verdensranglisten, som har spillet færre end 25 regulære DP World Tour turneringer i karrieren, og færre, whatever. Der er mange ting her. Men det står alt sammen i Peters artikel, som kan læses inde på 19hul.dk. Og jeg vil gerne sige tusind tak for hjælpen til Peter med at sende de her ting til os. Det giver i hvert fald en forklaring. Det er helt vanvittigt. Ja, og han kommer med en masse eksempler på spillere, som er i de her kategorier. Blandt andet Victor Hovland og Patrick Harrington, tror jeg også er en af dem. Ja. Så der er en forklaring, og den kan man læse sig til på 19hul.dk. Okay, lad os komme tilbage til turneringen. Den blev vundet i overlegen stil af Jon Rahm, som gik finalerunden i 9 under par, stille og roligt, og vandt derfor med 6 slag til Mathieu Pavon. Han er... Når først han får det der blik i øjnene, som han fik til den her turnering. Han har en evne til en gang, men bare løber afsted med det, ikke? Og så går amok. Altså der er ikke nogen tvivl om, at det fylder rigtig meget for Jon Rahm at være med i sit eget nationale mesterskab, og kæmpe respekt for, at han tager over og spiller den. Det må jeg sige, det er jo ikke nogen stor turnering på nogen måde for ham, men det betyder meget for ham at være en del af det, og jeg synes, det er sindssygt sejt, og igen gåsehudsfremkaldende at se, hvordan han tager sig tid til juniorerne, og se, hvor mange juniorer, der kom ud. Det var der også flere, der skrev om på sociale medier efterfølgende, at det var ekstremt at se, hvor mange, der kom ud for at følge ham, og hvor stor en betydning han har for det. Og det er jo, altså, vi snakker grow the game, og det er noget, der er blevet snakket om rigtig meget i år, men det er den ægte. At vokse spillet, ikke? Og det har jeg kæmpe stor respekt for, og så er han bare vild. Altså, der er jo ikke nogen tvivl om, at det er ikke nødvendigvis det stærkeste felt, han har stillet til start i lang tid. Så når han kører på højeste niveau, så sætter han bare feltet, ikke? Og det er ekstremt at se. Det er stadig vanvittigt gode golfspillere, og så slår han dem med 6 slag, ikke? Og det er jo 3 gange han vinder turneringen. Ja, altså han har, det er sådan lidt som om, at når han sætter sig et mål for øje, og han havde også luret af Seve Ballesteros, havde vundet den turnering 3 gange, ikke? Og det gad han også godt at være en del af, og det skal jeg love dig for, at han blev. Han er sej, og han er veltalende, og han siger også sin mening, og det synes jeg også er cool. Altså, han bliver stillet nogle spørgsmål, som også er svære, også med hensyn til Liv, hvor han snakker om, at han synes jo, at Ryder Cup, det skal være Europa mod USA, og hvor du så en spiller henne, det skal ikke være afgørende for, om du skal stille op eller ej, og jeg ved ikke, om jeg er enig, eller det er jeg ikke nødvendigvis, men jeg synes, det er meget cool, at han trods alt siger det, som han tænker det. Det har jeg sådan en ret stor respekt for. Han har noget kant. Han er jo ikke så poleret som alle de andre pæne golfspillere. Og jeg kan også godt lide, at han har noget temperament. Han har ikke noget pænt golfsving. Altså, det er sådan, han muskler den bare derudad. Sådan siger han. Lige præcis. Ja, eller det siger sådan. Min Woolley blev nummer 3. Han endte 7 slag efter Jon Rahm. I den her uge, der er DP World Tour på Valderrama, og her er Torbjørn Olesen, Nikolaj Højgaard, Rasmus Højgaard, Joachim B. Hansen, Jeff Winter, Lukas Bjerregaard, Søren Kjeldsen, Markus Hellekilde og Niklas Nørgaard Møller med. Så altså endnu en chance for Lukas og Joachim, og nu er vi altså nødt til at koncentrere vores hæppen i deres retning. Ja, for Søren. Lige om lidt, der skal vi en tur jorden rundt og samle op på, hvad der ellers er sket ud i verden, men nu skal vi have den her. Ugens spørgsmål præsenteres af golfeksperten.
Jeg fisker nu en seddel op fra den anden pose her fra Golfeksperten med et spørgsmål til dig, Andreas. Og den kommer i den her uge fra Mikkel Funk. Og Mikkel, han skriver sådan her. Mikkel Funk, eller Funch måske. Michael Funch. Hej Golfshowet, jeg har hørt om såkaldte ground tees. Hvad er det, og hvad er fordelene ved at gøre det eller bruge dem? Kommer et opfølgningsspørgsmål her. Hvad er den bedste måde at slå jern eller woods fra tee på? Er det teet op eller fra jorden? Hvad siger du, Mr. X-Pro? Ja. Altså, jeg tider altid bolden op på tee-stedet med en tee. Og det gjorde jeg, fordi at jeg fik hævet bolden, afhængig af hvor højt jeg ville hæve den, så var jeg sikker på, at jeg kunne få den hævet på en given måde. Så jeg brugte altid tees. Der er flere, der gør brug af, jeg går ud fra, at ground tees, det må være, når man lige sådan tutter lidt af jorden op og lægger den op på sådan en lille forhøjning. Og det er der flere, der gør brug af. Altså, der lige hakker med en wedge eller et jern, ikke? Og det var Wilson, der vandt i Himmerland. Altså, det var med driveren. Ja, det var med driveren endda, ja. Jeg vil sige, dem, der gør det med driveren, det er i min optik, fordi at der er noget... en mentalblokering af en eller anden slags, som gør, at de har det dårligt med at tee bolden op på en fysisk tee. For altså med driveren, der er det klart, der skal den tee så højt op, at for du rammer den i midten af kølehovedet, så giver det ikke, medmindre du virkelig er dygtig og har trænet det meget, så giver det ingen mening ikke at tee den op på en høj tee. Med alt andet, med træwoods, eller alt andet end driver, kan jeg godt forstå, at man måske hellere vil, eller godt kan lide at tee den op på sådan en lille græshøj, fordi det er sådan lidt mere naturligt, og ikke så, den kommer ikke nødvendigvis super højt op, men ligger bare godt, kan man sige. Så det kan jeg godt følge, at der er nogen, der godt kan lide. Jeg vil sige, jeg gjorde det aldrig, som jeg siger. Jeg var mere til bare at tee den op med en rigtig tee, men det er jo sådan, det er religion på en eller anden form for måde, ikke? Det der med, hvad man føler er bedst, og hvad man... I golf er følelser bare så meget, det der med, hvordan ens fornemmelse er med tingene, det fylder rigtig meget, så det tror jeg, det drejer sig om. Mikkel, han skriver også tak for en fed podcast. Så skriver han også, at han har fundet os for et par uger siden, og at det gør det lidt mere underholdende at gå og renovere huset derhjemme. Så skal vi ikke sende en stor hilsen og sige happy renovering til Mikkel? Og pas på med de der farlige... Power tools. Power tools, ja, præcis. Mikkel, han spiller i Ishøj Golfklub. Mikkel, du skal have tak for mail og for spørgsmålet, og rigtig god husrenovering. Og tak for, at du lytter med. Og tillykke med gavekortet på 500 kroner til Golfeksperten. Det kan du altså bruge i en af de 8 fysiske butikker eller i webshoppen. Dine detaljer, de ryger videre til vores venner hos Golfeksperten, og så kommer gavekortet flyvende ind i din mailbox. Hvis du også vil have chancen for at vinde et gavekort på 500 kroner til Golfeksperten, så skal du bare sende os dit spørgsmål til mailsnabel@golfshow.dk senest mandag kl. 16, og så er du med i puljen. Du skal skrive ugens spørgsmål i emnefeltet, og i selve teksten skriver dit spørgsmål, og hvis du selv spiller golf, så husk nu endelig at fortælle os, hvilken klub du spiller i. Vi skal en tur kloden rundt og se på, hvad der ellers er sket i ugen, der er gået, Andreas. Og jeg har simpelthen været ude og bruge lidt af firmaets penge igen. På den gode måde, selvfølgelig har du det. Det føles ikke som en udgift. Jeg vil sige, vi har heldigvis så god en aftale med vores kor, at i og med, at vi har brugt dem så mange gange, så er prisen efterhånden, den er banket godt i bund. Det er vores kor. Vi er topkunder. Vi er topkunder hos koret. Topkunder hos koret. Ja. Jeg havde den store fornøjelse at være i Himmerland med Ekoturen i sidste uge. Det var årets næst sidste turnering på dansk grund. Den tredje sidste, der tæller til Road to Europe-ranglisten. Det var så her, der er 5 kort til Challenge-turen på spil. Det endte med en sejr i Himmerland til John Axelsen. Det var hans anden sejr i år, og han overtog førstepladsen på ranglisten, og har dermed i realiteten sikret sit Challenge-tur-kort til næste år. Hey, tillykke, mand! Ja, det er stort. Det er stærkt. Det der med netop at sikre sig på den måde, og sikre sig den der oprykning, det er sindssygt vigtigt, og det har jo på mange måder hele tiden været meningen af John Axelsen. John, ja. Han skulle den vej, men altså, en ting er, hvad fornemmelsen ligesom havde været i befolkningen og rundt omkring, og som selv måske også, men noget andet er at gøre det på banen, altså, og tilbage til John Rahm, og til det her med at være favorit, altså det er svært at være favorit, det er svært at gå ud og have en masse forventninger på skuldrene, og så leve op til dem, så det har jeg super stor respekt for. Det er mega sejt. Vi havde John med, efter han vandt sin første sejr tilbage i februar, så det kan man jo lige gå tilbage og lytte til. Det er et af vores allerførste afsnit, jeg tror det er afsnit 5 eller sådan noget. Så når man har lyttet færdigt her, så kan man jo lige gå tilbage og lytte til det.
John han lavede blandt andet 5 birdies i træk på bagni i finalerunden, og det er en præstation i sig selv, når man nu ved, hvordan vejrforholdene var der onsdag, torsdag, fredag. Og jeg skal høre, at du kom over din dobbeltside lungebetændelse, eller det... Jeg vil sige, at der bare lagde et lille billede op af, at det kunne tolkes som brok over vejret. Så var der flere af vores, skal vi sige, quote-unquote venner, som skrev, så skulle du have prøvet at være på DP World Tour i Skotland der sidste uge. Så, ja, okay. Så jeg skulle bare pakke mig selv sammen med min lille så kan du lære det. Brok der. Men vi fik altså noget, der lignede sidelandsregn, og rigtig meget vind. Det var sådan nogle vindstød op til en 16, 18, 20 meter i sekundet, så det var virkelig ikke nemt at spille golf i. Og jeg tager meget hatten af for de spillere, som fik bolden rundt i under par. Ja, det så stygt ud. Og igen, altså 5 birdies i streg med pres på, og med alle elementer imod sig, det er på bagni i så vigtig en turnering. Det er bare til hatten af. Ja, det blæste virkelig. Altså, det vil sige finalerunden, og der kom nogle byer, som var rigtig slemme, men det var sådan nogle hurtigt overståede nogen, men det var sådan nogle, hvor man var drivvåd. Ja, hvor man blev drivvåd. Ja. Men han vandt med et slag til Niklas Hellberg fra Finland. Frederik Birkelund inde på en del 3. plads, og han er nu nummer 2 på den her rangliste. Altså vi snakker 100 euro eller sådan noget foran Jeppe Christian Andersen, og så er Nikolaj Tinning nummer 4, og Sebastian Frederiksen nummer 5, og Hamish Brown er stadig nummer 6. Det er så vildt. Virkelig. Jeg bliver nødt igen, og vi har sagt det før, og dem, der ikke har fulgt ekoturen tidligere, tænker jo nok bare, at det er jo... Altså, det er bare normalt, at der er danskere, der bare dominerer den der rangliste så vildt, som de her spillere gør, men det er det altså ikke. Det er høj klasse. Det er virkelig, virkelig sejt. Der kom faktisk et spørgsmål fra en anden gut i mailboxen, jeg kan finde det. Han spurgte faktisk om det her med, hvorfor er det, vi tror, at der er så meget dansk dominans i år. Har du et forklaring på det? Jamen, det var inspiration. Det var Anders Juhl. Ja, inspiration, at man presser hinanden frem, og man kan se, hvor man går op og ned af hinanden. Altså, jeg tror, der er blevet skabt et sindssygt godt elitemiljø i Danmark generelt sådan rundt omkring, og der er rigtig mange spillere, der er blevet samlet i specifikke klubber. Der er mange, der er samlet i sådan nogle hubs rundt omkring i landet. Der er Scandinavian, der er rundt omkring Aalborg, Smørum, der er rigtig Silkeborg, ja præcis. Der er rigtig mange, der er samlet rundt omkring, og de presser hinanden fremad, og den der kultur, der er ved, at man netop hele tiden går op og ned af nogen, der er virkelig, virkelig dygtige, og som man gerne vil slå hele tiden, men på en positiv måde, så det er jo ikke hadsk på nogen måde. De bakker hinanden op. Det er, selvom man har lyst til at tæve de andre, når man står på golfbanen. Det er sindssygt vigtigt, og så igen helt tilbage til juniortid og til golftræneren, der er blevet meget, meget bedre og dygtige, og trackman for den sags skyld. Og altså fysisk træning, fysisk træning, det hele er bare blevet så professionelt, og så er det selvfølgelig også lidt tilfældigheder, at det lige er danskerne, der dominerer i år. Det er der ikke nogen tvivl om. Det er jo ikke, det kommer ikke til at være sådan her hvert år, fordi det kan man bare ikke forvente, men det er virkelig unikt og mega sejt. Og så, altså, det var den 10. danske sejr på Ekoturen i år. Altså ud af 10 mulige turneringer på dansk grund, og så var det den 16. totalt på Nordic League. Ja, det er virkelig wild. Det er sådan helt uhørt. Ja. I den her uge, altså der er kun 2 turneringer tilbage nu. I den her uge, der spilles den svenske sæsonfinale fra onsdag til fredag på PGA National, PGA Sweden National hedder det, uden for Malmø. Her er alle danskerne med igen, og den tæller nemlig også til ranglisten. Det er virkelig nu, at alle de her brikker, de falder på plads. Ja, det er tight squeeze. Det er godt for John Axelsen at være i sikkerhed, kan man sige på den måde. Det der med netop at kunne gå ind til de her turneringer med ro på skuldrene og vide, at man er okay, og at man ikke skal bekymre sig så meget om at falde uden for top 5. Det er virkelig meget værd. Men jeg må også bare sige, at jeg synes, det er vildt at se, hvor mange af de der spillere, der er i nærheden af toppen af ranglisten, som også gjorde sig til i Himmerland. Altså, ja, for mig at se, ville det være naturligt, hvis et par stykker af dem sådan faldt helt igennem, fordi presset bare er stort, fordi det er sindssygt vigtigt. Men det er lidt det modsatte, der gør sig gældende, det synes jeg er sejt. Og i næste uge, der spilles den danske sæsonfinale, og dermed også finalen for hele turen på Møn. I USA, der spillede Emily Christine Petersen med ved LPGA-turneringen i Kalifornien. Hun klarede lige nøjagtigt kottet, og søndag spillede hun sig frem på en del 52. 20. plads. Det betyder, at Emily nu er nummer 82 på ranglisten, så hendes kort er sikret for næste år. Men hun skulle gerne ind i top 80 for at få en bedre kategori. Den her turnering i Kalifornien, den blev vundet af engelske Jodie Ewart Shadoff, som tog sin første sejr simpelthen i 246 starter. Det er jo så også sejt.
Det er den der mega grind, og bare fortsæt, og vente på, den kommer. Det er stort. Hun vandt med 1 slag til japanske Yuka Saso, og 2 slag til 3 major-vindere, Georgia Hall, Paula Rito og Danielle Kang. I den her uge, der holder LPGA pause, men de spiller næste uge i Sydkorea, og her er både Nanna Kørs Madsen og Emily tilmeldt. Inden vi går videre, Andreas, så lad os lige fortælle lidt om, hvad der skal ske her den 22.10. ved Trackman Indoor Golf Day. Der er som sagt åben hus 7 forskellige steder i landet, og du kan kigge forbi og prøve simulatorgolf. Og et af de steder, Hardø, det er jo Eagle Club i Hørsholm. De kommer til at danne ramme om den første Amstrup versus Hardø Invitational. Jeg glæder mig til at shanke dig baglæns ud af byen, du. Ja, eller hvad er det? Altså, jeg glæder mig til at se dig shanke mig baglæns ud af byen, fordi jeg simpelthen bliver så bange for, hvad der er den der bold, der går bankende tilbage ud af simulatoren. Nej, det bliver stort. Det er fedt, og det er... Jeg synes, det er stærkt. Altså, Trackman er bare altså, de er jo mega seje, og det, de har gjort for simulatorgolf, er bare er ret unikt, ikke? Fordi lige pludselig er det jo golf på sådan en almindelig måde. Du kan spille golf indendørs, og rent faktisk gøre det med tro og viden på at det du oplever, det er ægte, så det er fedt. Vi skal nok melde mere ud i forhold til både tid og formatet for vores match, og også hvad der er på spil i næste uges afsnit, men også på vores sociale medier i denne her uge og næste uge. Men kig endelig forbi og hæp, mest på mig selvfølgelig, fordi jeg er lidt nervøs, og fordi jeg er rimelig meget underdog i det her Hvordan har du det med, altså har du spillet for tilskuere før? Er det noget, du har gjort dig i? Jeg er tilskuer. Ja? Nej. Kun når man lige overhaler nogen ude på banen, ikke? Og så skal man hvordan er den fornemmelse? Er det okay, ikke eller er det, det er stressende? Nej, det er stressende. Det er 7-9-13. Og kryds fingrene, ikke? Men altså, jeg vil sige, i forhold til alt det her med indendørs golf og vintergolf, så jeg er lidt den type golfspiller, som har tendens til at lægge køllerne på hylden fra november til april. Men jeg tænker også lidt, at med alle de muligheder, som er kommet for at træne indenfor om vinteren, og også min nye karriere inden for, lad os kalde det, ikke golf, men golfrapportering. Og det her med at spille nogle fede baner, og uden det tager 4 timer, så kan jeg godt forestille mig, at man kommer til at bruge lidt mere tid på at spille, eller shanke, eller hvad fanden man skal her i vinter. Ja. Hvad er dine erfaringer? Også i forhold til at træne med... Jeg har brugt Trackman rigtig... Jamen, vi skulle til at sige med en professionel mindset. Ja, altså jeg brugte jo Trackman rigtig meget, da jeg spillede indendør, altså til at træne, og simpelthen bare og lære mit sving at kende, og bruge den til ligesom at få en fornemmelse for, hvad bolden ville gøre. Der er jo sket rigtig meget, siden jeg stoppede, og siden jeg spillede med de her ting, man kan indendørs med Trackman. Altså, der er jo alle mulige forskellige ting. Du kan stå på en range og stå og slå, og du kan teste dig selv, og du kan lave konkurrencer mod dig selv og andre og sådan noget. Det er jo en kæmpe stor ting, og det er jo bare en måde, som virkelig er god til at forlænge en golfsæson, og der er ikke nogen tvivl om, at går du ind og spiller, holder dine ting ved lige. Golf er svært i forvejen, og hvis ikke du holder det ved lige, og netop lægger køllerne på hylden fra oktober til marts, så skal du mere eller mindre starte forfra, når du kommer ud. Men det her, det er jo bare en fed måde at holde tingene i gang på, og de der centre, der er blomstret op rundt omkring, de er jo, ja, de danner jo ramme om sindssygt meget hygge og golf på en lidt anden måde, men jo golf, selvom det er koldt udenfor. Og en ting er at kunne sidde på en PlayStation eller på en computer og spille St. Andrews eller Pebble Beach, eller Valderrama for den sags skyld, på den her uge her. Men anden ting er at slå slagene selv ind i en simulator. Det synes jeg er meget fedt, at man kan. Præcis. Det. Og som jeg siger, så det der med, at man netop kan gøre det og vide, at det slag, du slår, det er faktisk sådan, bolden vil flyve, hvis du var udenfor, fordi at Trackman bare er så god. Altså, den måler rigtigt. Den måler, hvordan bolden vil have fløjet, og det er jo sindssygt vigtigt at vide det der med, at når man går ind til sådan et slag, selvom det er indendørs, så er det ægte. Det synes jeg er super sejt. Det er mega sejt. Jeg glæder mig rigtig meget til vores match den 22. Og husk, at du også kan kigge forbi et af de 7 steder, som holder åben hus. Husk lige at tjekke deres hjemmeside om åbningstider og tilmeldingskrav. Lad os komme tilbage til jorden rundt, Andreas. Der spilles Aramco Team Series i den her uge i New York. Det er jo en Ladies European Tour turnering. Men de plejer at være gavmilde med invitationer til stjernerne. Det gør sig sådan set også gældende i den her uge, hvor både Nelly og Jessica Korda er med. Charlie Hull er med, Brooke Henderson er med, og det samme er Lexi Thompson. Og så har vi altså også fået Smilla Sønderby ind i turneringen, og det samme er Emily. Fedt for især Smilla. Ja, det er også fedt for Emily. Smilla, altså. Ja. Jeg blev ved med at tilbage til det her med, at Smilla... Altså, for et år siden, der var Smilla glad amatør, der tog ned på turskolen og hyggede sig. Nu er hun... US Open har vi snakket om, men nu kommer hun med ind i endnu et felt med stjernespillere, ikke? Hvor hun kan få testet sig fuldt ud af, og det er... Altså,
det må være vildt at være i Smilla Sønderbys krop, tænker jeg, med den sæson, der er foregået. Ja, hun kan takke sig selv. Altså, det har været super seje præstationer, og hvad var det, en 3. 4. plads, hun fik der i Irland for nylig, ikke? Ja, misset omspil med et slag i 4. plads. Det er, altså, hun er bestemt god nok, så det bliver sjovt at se. Karen Fredgaard og Nicole Brock Estrup, de er tilmeldt second stage af LPGA's Q-School, men den er nu blevet udsat en måned til midt november på grund af orkanen, som jo ramte Florida i sidste uge. Det skulle altså have været i næste uge. Nicole, hun skrev til mig tidligere i dag, at hun har fået klemt et par turneringer ind her mellem nu og Q-School, så hun spiller i næste uge og ugen efter på Ladies European Tour i blandt andet Indien, og så er det ellers Q-School i USA derefter. Så det er lidt jorden rundt med Nicole og Kasper. Ja, det er et rakkerliv at være professionel golfspiller. Men altså, sådan er det. Det er, man rejser efter turneringerne. Det er sådan, man må gøre det. Men altså, jeg tænker stadig, at Nicole, hun må være høj på oven på de ting, der er sket de sidste måneder. Hun i forhold til, hvor hun har været. Præcis, hun har haft nogle gode måneder, ja. Epson-turen, de spillede sin sæsonfinale her i weekenden. Det lykkedes desværre ikke for Malene Krølbøl at spille sig ind i den top 100. Hun sluttede som nummer 106 på ranglisten, efter at have mistet cuttet i årets sidste turnering. Og hvad der nu skal ske for Malene, det prøver vi lige at finde ud af, men må ikke, at det er Q-School? Det er jeg helt sikker på. Det er svært at se, at hun ikke skulle stille op på det, så det går jeg ud fra. De spiller jo om 10 kort til LPGA-turen, og de er nu fordelt de kort, og ranglisten blev vundet af en svensker. De har domineret kvindegolf i år, var. Ja, Linnea Strøm hedder hun, og så fik vi desuden, Andreas, en finne, som du næsten kan have lov til. Kirariajärvi. Hashtag. Det er svært, når man har lidt, det er svært at snakke finsk, når man har lidt kriller på stemmerne. Kirariajärvi. Men de har stadig hashtagget. Ja, finder er fede. Finder er fede. Alt for fede. Og så også en nordmand, som hedder Celine Borge, som kom med i top 10. Så tillykke til dem. Absolut. LET Access, der er udviklingsturen for Ladies European Tour. De spillede i Spanien. Her endte Fie Olsen som nummer 24, og Sofie Kipsgaard som nummer 29. Fie, hun skrev i dag, fordi jeg spurgte hende, om hun kunne gøre mig lidt klogere på det hele. Hun skrev, at top 5 på ranglisten får fuld LET-kort. Top 21 får adgang til Final Qualifier til Ladies European Tour, som bliver spillet i december. Og resten skal starte fra First Stage. Hendes plan er nu at spille den sidste turnering i år her i Spanien. Det er den her uge. Derefter bliver jeg i Marbella for at træne og spille. Der kommer jeg til at bo med en anden professionel golfspiller fra Sverige. Vi spiller begge kval til LET fra den 14. til den 22. december. Mine fremtidige planer for 2023 afhænger meget af, hvordan jeg klarer mig i kvalden, men jeg vil gøre mit bedste til december, og så spiller jeg forhåbentlig på et højere niveau til næste år. Bum. Så bum, sejt og godt kæmpet til Fie. Hun blev nummer 24 her i weekenden, og Sofie Kipsgaard, som vi to i mødte ude på Lyngbygaard, hun blev nummer 29 i turneringen. LET Access, de spiller som sagt igen i Spanien den her uge, og her er både Fie og Sofie med igen. Så hopper vi lige til USA igen. PGA-turen, de var i Las Vegas, og vi må nok sige, at vi er ved at være lidt vilde med ham der, Tom Kim. Er det ikke det, Andreas? Ham kan vi i hvert fald godt begynde at skrive os bag ørerne. Han er sej. Han er bare vild. En fed type, og efter hans President's Cup showing, så gik han lige ud og gik head-to-head med Patrick Cantlay og tog ham. Tog ham lige til sidst. Altså, du må lige fortælle om, hvad der skete med Patrick Cantlay til sidst. Ja, det var et show. Altså lige præcis Patrick Cantlay, og så på den bane, hvor han har sindssygt gode erfaringer og vundet der. Han gik en 60'er i lørdags, ikke? 60'er lørdag, hvor han havde et pot for 59, ikke? Ja. Og så stiller han sig op på 18. og slår en snaphook med en og de stod lige der, eller hvad? De var helt lige, og så slår han den der træud ned i ørkenen og prøver at hakke den ud i fairway, og så blev det en 7, og midt ud i fairway stod Tom Kim bare og kunne stå og varme sig ved, at der tælle pengene, der skulle ikke særlig meget til. Men han er bare vild, Tom Kim, altså 20 år og bogeyfri. Han har ikke lavet en bogey over 72 huller, og det er jo helt vanvittigt. Og er bare solid. Altså det er vildt at se det der med sådan en ung spiller, der kommer ud og er så moden, og samtidig så umoden. Jeg synes, det var sindssygt interessant at se det her med, hvordan han har fået Joe Skovron på backen, der er gået caddy for Ricky Fowler i mange år, og det var helt vildt, så meget han lænede sig op af ham. Han skulle have bekræftet alting. Ja. Det var ret virkelig, virkelig interessant at høre, fordi det var sådan, det var selv de mest simple ting, han sådan skulle have ind over. Og der kunne man godt mærke, at han kun er 20, men altså
at kunne gøre det på den måde, og netop ikke begå store fejl, eller brøler i over 72 huller, det er virkelig, virkelig vildt. Altså han skriver sig ind i blandt meget, meget få spillere, der har vundet 2 gange i så ung en alder. Ikke? Altså han er den yngste siden Tiger Woods til at vinde 2 gange. Præcis, og det der med, når man er i nærheden af Tiger Woods på i nogen som helst rekordlister, så ved man gør det godt. Ikke? Så det, han er sej. Jeg har stadig lidt min eneste anke er, at han ikke slår bolden særlig langt. Men han slår ikke særlig hårdt og ikke særlig langt, men han er til gengæld bare bundsolid. Så jeg er spændt på at se, hvordan det bliver, når han kommer ud på sådan nogle lidt længere baner. Ja, hvis du kan vinde 2 gange på PGA-turen. Ja, og det er også det. Jeg skal nok bare lade være med at være pessimist på hans vegne. Jeg tror, han har nok meget godt styr på det. Og gå bogeyfri i øvrigt. Jeg ved godt, det er en semi-let bane. Jo, men det er stadig, altså det kræver bare et dårligt drive, eller et trepot, eller hvad det nu kan være. Ikke? Og det spillede han bare ikke med. PGA-turen, de spiller i den her uge Soso Championship i Japan, og her er Hideki Matsuyama forsvarende vinder meget passende. Jeg kan huske, da han vandt sidste år, der slog han lidt en fuldstændig magisk slag op til 18. Ja, 3 ud, 5 ud ind til 18, hvor det var ham, der taget til live. Hvad hedder han nu? Tringale? Ja, præcis. De var nærmest lige, og Tringale slog ud skoven, og Matsuyama op til at lave eagle, og så vandt han med 5, selvom det var ret tæt inden sidste hul. Så det var... Ja, det er en fed bane og en fed turnering, så jeg er for morgen. Jeg synes godt, så skal du på morgenarbejde, ja. Morgenarbejde lørdag og søndag. Ja, det kan vi godt lide. Mm-hmm. Vi skal også lige give et shout-out til Cecilie Finde Ibsen. Hun blev nummer 2 ved French International Ladies Amateur, og så har vi også en dansk college-spiller, som hedder Gustav Frimodt, som han vandt en af de helt store college-turneringer i USA. Han mødte jeg i øvrigt på Great Northern her i sommer. Der var nede og mødes med de der no-laying-up dudes, der spillede han jo sammen med dem. Han vandt den turnering, der hedder Ben Hogan Collegiate Invitational på Colonial Country Club i Dallas. Der var 5 stærkt sted også at vinde turneringen. Ja, også det ikke. De spiller det Charles Schwab, de spiller der, ikke? Ja, præcis. Der var 15 af verdens 30 bedste amatører med. Det er altså rimelig bæstagtigt at gå ind og vinde den. Fødekæden, den er intakt. Ja. Det må jeg sige. Jeg spillede faktisk med Gustav på ekoturen på nu døde Skjoldsholm for efter nogle år siden. Er virkelig en dygtig spiller, og igen derovre og modnes på college. Det er fedt at se. Han bliver helt sikkert også en, vi kommer til at følge. Så kæmpe tillykke herfra til Gustav. Ja. Lige om lidt, der skal være hele snakken med Martin Leth Simonsen. Vi skal svare vores quizzer, og vi skal se, om der skulle være noget, vi har glemt, Andreas. Men inden da, så skal vi lige en tur i køkkenet med HelloFresh. De er jo altså med os et par gange her i oktober. HelloFresh, de er verdens største leverandør af måltidskasser. De er pakket med friske råvarer. De leveres lige til døren og er super nemt at gå til. Og det vil jeg heller end gerne skrive under på. Det er simpelthen så fedt, synes jeg, at der er noget nyt på menuen hver uge. Det er ikke rart at skulle opfinde den dybe tallerken hver dag i forhold til at finde på noget nyt og kreativt til madplanen. Og må jeg jo ikke lige, Andreas, anbefale deres, er du klar? Stegt kylling i cremet purløgssovs. Den model. Men den har vi også fået, og jeg fik jo nævnt, at min kære hustru, hun er sådan et vegetar-flexitar, men lige præcis den der, den spiste hun med største velvilje, så det må være et, jeg ved ikke, om det er et positivt tegn, men det var i hvert fald, det var lækker, det må jeg sige. Hvad med dig og jeres lille dejlige husholdning? Hvad har I rullet ud i? Altså, vi er stadig storforbrugere af de gode måltidskasser. Det er jo, vi har kørt noget så smukt som dild og citronpaneret laks i dag. Og den får også lige. Ja, den skal have den der. Ja. Den er god. Den er god. Jamen, det er bare, altså igen, jeg må endnu en gang erkende, det er ikke mig, der står i køkkenet, men det der med, der kommer noget forskelligt på... som børnefamilie, så har man, det ved jeg, at du sikkert også kan genkende til, at mange andre også kan, det der med, at man har hang til bare, det er pasta kødsovs, og så er der til 3 dage, og så finder vi på noget de andre 4, ikke? Hvor her, der er det kan noget andet, det kan noget nyt hver gang, det er lækkert. Fantastisk. Som du nok kan høre, så er der altså masser af gode grunde til at blive kunde hos HelloFresh. Det er nemt, det er varieret, det er hurtigt og lige til at gå til. Varerne, de kommer til tiden, det er nemt at pakke ud og finde ud af, hvad der skal på køl, og så er der ellers mad til præcis de personer, du har bestilt til. Derfor undgår du også madspild, fordi det hele det er doseret. Hvis du ikke er kunde hos HelloFresh, så kan du hurtigt blive det. Du kan lige nu spare helt op til 765 kroner på de 4 første måltidskasser. Det kan du, hvis du går ind på hellofresh.dk og bruger vores kode FRESHGOLF.
Du hænger ikke på noget, det er nemt at melde fra igen, og du kan sætte det på pause, hvis du skal ud og rejse, eller ikke har brug for levering i en bestemt uge. Så ind på hellofresh.dk og støt dem, fordi så støtter du nemlig os. Nu tilspørger jeg dig, Andreas. Er der noget, vi har glemt? De har jo spillet Live Golf. Yeah. I Bangkok. Live Golf i Bangkok. Og, ja, tak. Det var en, hvis den ret talentfuld vinder, en ung spanier, ham der blev Jakarta, der blev hævet ud af college og værvet til Live Golf, og det er jo sejt. Og, var han ikke nummer 1 på amatørernes verdensrangliste, da han gjorde det? Tror du ret i. Men igen, de er jo bare, de skaber overskrifter, ikke? For nu fik de lavet sig en, de prøver at finde et smuthul til at få verdensrangliste point til deres gode spillere ved at nærmest opkøbe. Ja. Lave en lille manøvre ved nærmest at opkøbe, eller i hvert fald lægge sig ind under vingerne på Mina Golf Tour i Mellemøsten. Mina, det er sådan noget Middle East and Northern Africa, ikke? Ja, sådan noget. Ja. Det er sådan en third level, fourth level tur nede i Dubai og nede i det område der. Og det er, de gør, hvad de kan for at snige sig bagom dansen, fordi de har fået verdensrangliste point til deres turnering Mina Golf Tour. Ja. Så mente de jo, fordi de nu var en co-sanction turnering med dem, så burde de også få verdensrangliste point. Men altså, det er et show. Det er et show, og jeg forstår ikke, hvorfor de ikke bare tager deres penge og hygger sig derovre, og det de har, derfor de har gjort det, og jeg har sådan set respekt nok for. Det virker som om, at det er sådan en 4-5-6 stykker af dem, der bliver ved med at gå ud og brokke sig og sige, det er for dårligt, og det er hvorfor ikke det, men hvor de fleste af dem, de nok egentlig bare er glade for det, de er havnet i, hvor de kan gå og hygge sig og tjene en hel masse penge, ikke? Og det, som jeg også har sagt før, så kan jeg godt forstå det. Jeg kan også godt forstå en spiller, som har med den unge spanier, der altså, han er sæt for livet, og har ikke... har jo reelt set ikke, det er der måske andre, der er uenige i, men jeg synes jo ikke, han har trådt nogle over tæerne. Han har ikke været hverken Europatur-medlem eller PGA-tur-medlem, så han har bare valgt at spille en anden tur til at starte med. Ja. Men man kan sige, at han er gået på kompromis med sit moralske kompas måske, hvis han havde sådan et, ikke? Jo, og så jeg vil jo stadig sige, det der med de der blodpenge, det er stadig, altså for mig er den efterhånden, fordi de er alle steder, de der djævelske blodpenge, de der Saudi-penge, de er jo alle steder, så det er ikke engang så meget det, der fylder for mig. Jeg er mest det der med, at man... Jeg vil sige, jeg synes, det sætter... Det er bare ikke vigtigt. Nej. Jeg synes, det er bekymrende i forhold til, at nu er han den eneste, der sådan er blevet nærmest hævet ud af college og fået proppet penge ned i halsen, ikke? Jeg synes, at det er lidt bekymrende i forhold til, hvad som er fremtidens college-spillere. Ja, altså, og det er også rigtigt. Fordi jeg så for nylig helt tilfældigt Frederik Kjertrup, ikke fordi vi skal blande ham ind i det her overhovedet, fordi han har intet med det at gøre, men jeg så, at han havde lagt noget op på Instagram, og der havde ham her, Eugenio, kommenteret på det, og skrevet 2 linjer, og bare skrevet, live golf next. Jeg tænker bare, altså det bliver sådan lidt provokeret. Ja, det er klart, og hvis de begynder at værve de bedste spillere, så er det klart, det vil ikke være... Det vil ikke være fedt for os, der følger alle mulige andre ture, skal man sige, at de næste upcoming stars eller stjerner, de bliver hævet den vej. Men det tror jeg heller ikke på, det bliver. Altså det er jo stadig planen, at de har de der ældre spillere, der har været noget stort, og så er der måske plads til nogle få af de unge, men jeg tror, de satser stort på de gamle. Men altså, jeg ved ikke, jeg har jo stadig ikke set et slag. Det siger mig ikke, det siger mig ikke noget at følge med i det. Jeg skal ikke kunne sige, om det ender med, at det gør det en dag, men lige nu er det virkelig ikke noget, der hisser mig op. Nej, jeg vil også sige, at der, hvor den skiller for mig, det er det der med, at der er ikke andet på spil end penge derovre. Så skulle vi ikke tage og hoppe tilbage til det, vi rent faktisk går op i, og der, hvor der er andet end penge på spil, der er nemlig noget historie, noget prestige og nogle drømme, der går i opfyldelse. Så lad os få hørt hele snakken med Martin Lind Simonsen, som tog en slapper her dagen efter at have sikret sig sit DP World Tour-kort for første gang. Og lad os lige igen advare om, at der er altså ikke noget i vejen med din højtaler, eller med Martin, eller med os for den tages skyld. Der er bare lidt bøvser i lyden. Først og fremmest tak for, at vi må forstyrre her midt på din hviledag. Hvor har vi fanget dig i verden i dag? Vi er i Oxford, lige uden for London. Yes. Så ja. Det lyder farligt fint. På en sidste uge. Ja, men det er det også. Det er det også. Altså.
Vi har været inde og se, hvor alle de kloge går i skole, og vi blev enige om, at vi nok er de dummeste i byen. Så det er meget fint. Nå, men I kan lægge nogle tal sammen i det sådan noget 4 plus 3 plus 3 plus 4. Det er jo gode til, så der er der noget matematik over sådan en golfspiller. Ja, jeg har også sagt en kat, at jeg lige skal sende en tur derinde lige for at lære lidt matematik. Ja, klart. Der er noget cosinus og sinus og... Okay, ja, lige præcis. De steder, hvor jeg slår den hen, der skal man have den store lommeregner med. Pjat med dig, du. Det ser ikke sådan ud på resultattavlen. Nej, det gør det. Nej, det er okay. Det er okay lige nu. Og Martin, tillykke med endnu en rigtig flot uge. Må vi godt sige tillykke med kortet nu til DP World Tour, eller hvordan har du det selv med det? Altså, jeg tror, den er ved at være der. Nu har jeg kigget lidt på det, og jeg tænker, hvis det ikke går, så er det... Hold nu op, så skal jeg være lidt den er der. Nu kommer københavneren ind her, og den er der. Så tillykke. Ja, kæmpe tillykke. Det er mega stort. Ja, det er fedt. Det er rigtig dejligt. Det er det. Det er et par hårde måneder, synes jeg. Så det er meget fedt, at det begynder at gå derhen, hvor det gerne skulle. Ja, nu tager du den selv op, hr. Simonsen, men de der sidste måneder, hvor du ligesom har ligget der i nærheden af være indenfor og hele tiden ligget på vippen. Hvordan har det været for dig at gå og vide, hvad der ligesom har krævet, og hvad der skulle til? Hvordan har situationen været? Hvordan har det været at være inde i din krop? Altså, det har været sådan lidt en blandet. Altså, lige efter jeg vandt, så burde man jo egentlig være lidt mere i ro med det, men så holdt jeg fri ugen efter, så kunne jeg jo godt se, når man holder fri, så ryger man nedad på ranglisten. Og så blev det pludselig et stressmoment, faktisk. Og så spillede jeg ikke, resultaterne var i hvert fald ikke lige så gode, som jeg havde forventet og regnet lidt med. Så det stressede mig faktisk mere, end jeg havde regnet med. Indtil jeg så begyndte at sige, nu lad være med at kigge på ranglisten, men nu prøver jeg at spille golf, og så må vi se, hvor vi ender. Så hjalp det, og så spillede jeg okay i Finland, og så tabte jeg lige svinget i et par uger. Så det var super. Nej. Det glemte det i Finland, tror jeg. Men, så kan det gå. Ja, men så fik vi lige styr på det, og så da jeg begyndte at ramme bolden godt igen, så kom der lidt ro på. Og så de sidste par uger har egentlig været ganske glemrende. Hvad er det? Har det simpelthen bare drejet sig om, at du ikke har kigget på ranglister, og du så har fundet svinget igen, eller er det, altså hvad der har ikke været nogen akut ændring ellers? Nej, overhovedet. Altså min træner Thomas Larsen og jeg, og så min mentaltræner Thomas Danielsen, vi har haft rigtig mange samtaler de sidste par måneder. Og så fandt vi ud af lige, hvad det var, der måske lige var kørt lidt galt i svinget, og så da det egentlig vi fandt ud af, hvad det var, så kom det rimelig hurtigt tilbage på sporet. Så det var fedt. Fantastisk. Den her weekend, du nu har haft her, de få klip, der har været på de sociale medier, det ser ud som om, du godt kan lide at være på tv. Det går meget godt, når kameraerne er der. Ja, det må man sige. Så, altså, jeg har jo bare spillet det forkerte sted i hele mit liv, tror jeg. Altså, simpelthen ikke været nok tv på. Altså, vi filmer 2 gange hele ugen, og den ene holder et wedge-lag, og den anden holder et putt, så det er jo... Det var så også de 2 højdepunkter i hele ugen, så det var meget fedt, at vi fik dem der. Det er stærkt. Og i sidste uge... Så er du på vej det rigtige sted hen, kan man sige. Det hjælper. Ja, det er fedt. Ja, det er jo det. Det kan kun blive godt. Og det var også virkelig fedt at se i sidste uge, Martin, at du sluttede af med den der 64'er, og var det 8 under, du gik der? Ja, lige præcis. Altså, det var faktisk... det var rigtig dejligt, fordi ugen før, der lå jeg jo rimelig godt til, kan man sige, og var i førerbold de sidste 2 dage. Jeg lå nummer 3 med 2 huller igen, og så lukker lidt bogey. Ja. Så det var rimelig hård. Altså, jeg har faktisk aldrig prøvet, hvor jeg havde det. Jeg havde det fysisk dårligt i 2 dage, og hvor det var sket. Jeg kunne slet ikke sove, og det var helt... Det var rimelig tungt. Det var mega fedt, ligesom at lave lidt redemption over for mig selv. Det var også derfor, jeg var så glad. Altså, jeg vidste jo ikke, hvad det ville blive til. Nej. Men det var mere bare det der at vise, okay, jeg kunne godt lige skyde den i bund og slutte af med en god runde. Det var mega fedt. Det kunne man også godt se på dig. Jeg så på... Jeg så klippet med, da du hullede dit pot der for din 64'er, da du spillede med Manacero. Hvad sagde han til dig, da det så ud som om, han lige klappede dig på skulderen og anerkendte din runde? Ja, men altså, han sagde jo bare godt spil, og altså, han er jo en super fyr. Du kender ham jo nok godt lidt, han er jo det rareste menneske i verden, altså. Det er jo en fornøjelse at spille for ham. Så ja, han var jo bare hæbtet lidt med på sidelinjen, så det var fedt. Ja, stærkt.
Herr Simonsen igen, jeg ved ikke, hvorfor jeg kalder herr Simonsen. Martin. Det er meget pænt. Hvad er dit nickname? Hvad hedder du ude på turen? Der er hunden, og der er alle de andre. Hvad hedder du? Jamen, jeg bliver nok bare kaldt Let for det meste. Let. Mit mellemnavn. Altså, Let. Er den anden dag, så tror jeg, det var Poke, der skulle ind og skrive mig på, at vi skulle have tider samtidig. Han havde bare skrevet Let. Og der var ikke nogen af dem, der vidste, hvem fanden det var. Så de må lige prøve at finde ud af, hvilken dansker kan det ikke være i hvert fald. Så fandt de frem til, at det nok var mig til sidst. Ja, stærkt. Så ja. Nå, vi kører med lidt. Skide godt. For dem, der ikke lige... igen, selvom du er en rutineret herre efterhånden, så er du ikke det største navn i dansk golf. Men du har ligget sådan lige der i niveauet under. Hvad kan du? Hvad kan du på golfbanen? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er et meget godt spørgsmål. Ja, altså, men jeg stiller de tunge spørgsmål. Det er mig og... Ja, det må man sige. Det må man sige. Det er langt i morgen. Det er dig, Clement. Ja. Jamen for det meste, så får jeg bolden op og flyve i hvert fald. Ja, det er jo en god start. Så nej, men altså... Jamen det ved jeg ikke. Altså jeg kan jo... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg kan. Altså Kom, lad nu være med at lege lyde. Det kan ikke være rigtigt. Det er kun også københavner, der kan rose sig selv. Kom nu. Jo, men det er jo derfor, du er med i podcasten. Jo. Det er jo ligesom, for ligesom at hype det der. Jamen, jeg kan jo ikke rose mig selv for fanden. Det går jo. Det kan du. Men nu kender jeg godt nok. Ja, det kan jeg også godt. Det kan jeg godt. Det er ikke noget problem. Er du sådan en aggressiv golfspiller? Spiller du safe? Nej, jeg vil sige, når tingene kører, så plejer jeg at være sådan forholdsvis aggressiv. Altså de uger, hvor jeg har spillet bedst, der har jeg været rimelig god til at hive driveren op ad bagen de fleste gange, når det giver mening. Og det er også det, jeg kæmper med, men det er det, jeg arbejder på. Det er at så skulle være modig i mit golfspil. Så når jeg formår at gøre det, så plejer det egentlig at være okay. Altså de der gange, hvor man bailer lidt ud eller klopper ned, så er det ikke altid, det går lige godt. Så det er bare fuld fart frem der. Ja, fedt. Jeg ved ikke, hvor mange man kan stole på Challenge-turens statistikker. Jeg gætter på, det er dig selv eller jeg selv, der går og indberetter. Men det ser ud som, du rammer rigtig mange greens. Kan det passe? Altså mange greens regulation. 81 står du til at ramme. Det er jo en god ting, kan man sige. Ja, men jeg den i på 18 i går, så den er nok gået lidt ned i procent, og 81 må det nok være. Ja, dårligt. Nej, men det plejer. Ja, lige præcis. Det er jo ikke, man kan ikke vinde hver gang. Nej, jamen normalt så er ball striking det, som jeg har været god til, synes jeg selv. Altså potning er sådan lidt spændende, men jeg synes bestemt niveauet i år er blevet noget bedre. Altså, mit topniveau er blevet klart bedre, og mit bundniveau er blevet bedre. Så det er jo det, man drømmer om. Det er en god kombination, ja. Ja, lige præcis. Så det er jo altså det der udsving, der ligger. Hvis jeg kan have en pot-uge, hvor jeg ligger lige omkring 0 i strokes gain, så plejer det at være helt okay. Okay. Martin, du er en hej fra TT Green, det er fedt. Og det er jo noget, der flugter godt med... Nu roser jeg, sådan må det være. Ja, men tak for det. Sådan bliver det. Du har været, som sagt, længe undervejs. Fortæl hurtigt om den rejse. Hvordan har det været? Altså, har der været tidspunkter, hvor du har tænkt, det skal satme være nok, jeg skal til at lave noget andet, fordi at det tager for lang tid. Du er 31 år, du kommer første gang på Europaturen, det ting, kan man sige, ikke? Jo, altså, jeg tænkte jo, jeg havde en god chance for at komme på for, 3-4 år siden, hvor jeg missede mit Europatour med et slag på turskolen. Så det var sådan lidt op ad bakke, og så fik jeg jo så ikke kortet igennem Challenge-turen året efter, og så kom corona, så bliver man ligesom sat lidt tilbage, ikke? Som alle andre næsten. Og der fik jeg så heldigvis lov til at spille en del Europatur i corona-året, og kunne så, og gjorde det også lidt sidste år. Og så i år valgte jeg så bare at sige, at jeg spiller ingenting på Europaturen. Fokuserer 100% på Challenge-turen, og så må vi prøve at se, om det virker. Det var det, jeg gjorde med Eco-turen i sin tid. Der spillede jeg også de første par år som lidt begge dele, både Challenge-tur og Eco-tur. Og så sagde jeg, nu bliver jeg nødt til at fokusere på én ting, og så gjorde jeg det, og så kom jeg heldigvis igennem. Så det kan godt være det der med at være lidt mere snæversynet på de ting, jeg gør, det hjælper. Ja. Fedt. Hvad betyder det så, Martin, at du kan se, at den nu har givet på det, den her satsning? Altså, hvad betyder det, at du har gået og kæmpet for det her i så mange år, at du nu er der? Ja, men det betyder jo alt, jo. Altså, det er jo en drengedrøm at så stå med det kort i hånden, ikke? Altså, nu har jeg haft et halvt kort de sidste par år, men det føles jo bare som ingenting i forhold til det, man har nu. Altså, vi ved, at lige ud over måske de første par turneringer
i Dubai og Abu Dhabi, så står man med et fuldt kort, ikke? Og det kan jo selvfølgelig stadig noget ske. Jeg spiller godt nok det sidste, det kan lade sig gøre også. Men ellers så, altså, det er jo fantastisk. Ja, det er kæmpe, og det har været fedt at følge med, Martin, her hele sæsonen. Og nu er der jo 2 turneringer tilbage. Den lille her i den her uge i England, og så er der sæsonfinalen på Mallorca om et par uger. Ja. Er det bare at give den fuld skrald og se, hvor højt du kan komme? Ja, det tænker jeg. Altså, nu prøver bare at spille, og så må vi se, hvor det ender. Man kan jo ikke rigtig forsere noget af det her game. Nej. Altså, det er jo, man skal jo slå slagen, og så må vi se, hvor det er. Altså, nu har jeg heldigvis ikke så langt op til dem, der ligger foran mig. Så det hjælper jo lidt. Altså, men finalen, den kommer til at afgøre alt. Altså, den, der vinder finalen, han står med et godt kort på hånden, ikke? Så nu må vi se. Gitte, jeg ved godt, du siger, at du ikke kigger på ranglisten, men Gitte, altså, det må... Nej, jeg siger det alligevel. Det må give dig lidt ekstra ro på bagsmækken, at du ved, at det ikke kan gå galt nu, kan man sige, at du ikke kan ryge ud af top 20. Så jeg tænker også, det må gøre, at der kan spilles lidt ekstra frit måske i de næste 2 turneringer, eller er det mig, der er helt skævt på den? Jo, det er rigtigt. Altså nu er det jo en pinlig situation, hvis jeg sidder her og siger det, og så er jeg nummer 21. Ja, så tager jeg skyld. Ja, det er godt. Nej, men jo, det er det der. Altså, det er jo... Altså, det er i hvert fald et stort pres, der ligesom lettet fra mine skuldre. Altså, jeg følte jo selv, at jeg havde smidt det hele på gulvet efter den der afslutning, jeg havde for 3 uger siden. Altså, efter sidste uge vidste jeg jo også godt, okay, den var den nok sikret nu. Men så lige på et nogenlunde resultat med her fra sidste uge, så var den jo helt lukket. Og det var jo, det giver lidt ro. Altså, nu er min familie kommer med til Mallorca. Jeg havde jo lidt håbet på, at jeg kunne have den lukket før det nu, så det ikke skulle være sådan en uge, hvor jeg går rundt og får grå hår og tilbage på håret, ikke? Så det håber jeg kunne lade sig gøre, ikke? Ja. Og hvad siger familien derhjemme, Martin? Jeg ved, du har jo en hustru og 2 små unger. Hvad sagde de i går? Ja, men de er jo glade. De er jo faktisk i USA lige nu, så okay. Men de er selvfølgelig glade. Altså, det er jo også, altså, specielt min kone, hun er jo... Ja, det er jo hende, der bærer det tunge læs, ikke? Så det er jo også... det havde jo vildt ikke haft mulighed for at gøre det her, hvis det ikke var fordi, at hun var okay med, at vi kunne gøre det på den her måde. Selvom det ikke altid er lige let. Nej, præcis. Det er virkelig sejt. Det er virkelig imponerende, og kæmpe cadeau til det arbejde, og det går på mod, og motivation, som du har haft. Jeg synes, det er sindssygt sejt. Det må jeg bare sige. Jo, tak. Jo, tak. Og Martin, vi glæder os til at følge med både den her uge og om et par uger på Mallorca. Så kan det være, at vi tager fat i dig igen efter Mallorca. I skal være så velkomne. Ud og finde nogle mavesyretabletter, så du ikke bøvser så meget. Det er ikke rart at høre. Det lyder altså ikke godt, det må jeg sige. Det er godt. Jeg kan se overskrifterne for mig. Ja, det er fint. Men tak, fordi du ville bruge lidt tid sammen med os i dag, Martin. Selvfølgelig. Og hils de andre gutter derovre. Ja, det er godt. Vi ses. Hej du. Hej. Og var det bare fedt at høre fra Martin. Man kunne virkelig godt mærke, at presset var lettet fra skuldrene, og der var humør på. Presset var lettet fra let. Ja, det var super godt at høre. Det er et nyt pus til det danske kuld på DP World Tour, på Europaturen, og jeg vil stadig sige, at altså, hvis det virkelig vitterligt passer, han rammer 81% af greens på Challenge-turen, så bliver han en, der kommer til at kunne gøre det rigtig, rigtig godt på Europaturen. Det der med at være god fra tee til green, det kommer han til at nyde rigtig godt af på svære baner, som det er at komme på Europaturen. Så det er jeg rigtig spændt på at se. Det er virkelig sejt. Jeg glæder mig virkelig til at følge ham og resten af gutterne. Ja. Så lad os afslutte vores quiz, Andreas. Jeg spurgte dig om Jon Rahm, som har vundet en masse gange. Men hvor stor en procentdel af hans turneringer er egentlig sejre? Procent. Han har omkring 50% i top 10 resultater. Lige under. Jeg tjekkede det i weekenden. For det skal være løgn. Så har han vundet... Det er også helt vildt. Det er helt skørt. Det er helt skørt. Han har vundet 12%. Det er et rigtig godt bud. Han har vundet 10%, lige præcis. Han har vundet 15 gange ud af 150 turneringer. Ja, det er helt vildt. Og det er så vildt. Hvor mange cuts tror du, han har misset i de 150 turneringer? Det er ikke særlig mange. Han har misset, jeg så, der jeg kiggede på, han misset 12 på PGA-turen, så har han ikke misset mere end 14. Det er simpelthen et godt bud. Det er faktisk nøjagtigt det samme tal. Han har også misset 15 cuts
Han har 15 sejre og misset 15 cuts i 150 starter. Ja, og så sagde du, at han var næsten 50% på top 10. Han er faktisk over 50%. Han er endt i top 10 78 gange i 150 starter. Det er så skørt. For Camille T. Ja, men det er vanvittigt. Det er, og jeg har sagt det før om andre spillere, men det er lige før, han er sådan lidt undervurderet, ikke? Fordi det er... Jo. Altså, de der tal er bare så helt... Altså, det er sådan helt vanvittigt. Altså, men også fordi... Ja, nej, men bare det med at være tæt på, altså ved at slutte i top 10, så er du tæt på at vinde. Altså, så kan du lige så godt, reelt set lige så godt vinde, og det har han så gjort. Ja, og vi taler tit om det der med, altså vi to taler tit om det der med, at en ting er at vinde, men det er jo kun en, der kan vinde hver uge. Men hvis du ender i top 10, altså det er virkelig også en præstation, ikke? Det er skørt. Ja. Det er helt vildt. Det er sejt. Han er vild. Han er jo et unikum, og det er også tarveligt at begynde at måle alle mulige andre op imod nogle af de der spillere, som bare er så vanvittigt dygtige, men de findes. Ja. Du spurgte mig om, hvor mange kvindelige sydkoreanere, der er i top 20 på verdensranglisten. Ja. Jeg gætter på 7. Netop. Det er et rigtig godt bud. Der er 6. Okay. De har nummer 1, Jin Young Ko, nummer 7, stadig nummer 1. Chun. Ja, så har de nummer 10, Yoo Kim, så har de nummer 13, Si-young Kim, så nummer 16, Min-ji Park, og 20, Yi-jin Choi. Det var hende, jeg mødte. Nej, mødte her stærkt. I Palm Springs. Hang ud med. Ja, præcis. Ja, hun gik i hvert fald foran mig. Og nu er de 2 hos mændene. Tom Kim, han er nummer 15, og Sung Jae, han er nummer 20. Wow, mand. Ja. De seje, de er ved at gøre deres indtog også på herresiden nu. De kommer. Det er sjovt, bare i løbet af det år, hvor vi har lavet podcast, der har vi jo talt om det der med, hvorfor er det de sydkoreanske mænd ikke, de ikke kommer. Men det gør de altså. De er på vej nu. De kommer flyvende. De er på vej nu. Ja. Der var der også en anden sydkoreaner med, der var med fremme på PGA-turen her i weekenden. Ja, SH Kim. Ja, præcis. Også. Ja. Og så var der også Siwoo Kim. Så der er, og Sung Jae og KH Lee, de er... ja, men de er vilde. Og KH Lee, det er ham, der gerne vil være the sexiest golfer, ikke? Han vil være the sexiest golfer alive. Eller han er the sexiest golfer alive. Han er, ja, klart. Han har vundet allerede. Tusind tak for det, Andreas. Lige over. Og tusind tak også til dig for, at du lyttede med. Hvis du vil i kontakt med os, så kan du finde os på Twitter, Facebook og Instagram, hvor du kan kommentere og stille spørgsmål. Det samme kan du også gøre på mail@golfshowet.dk. På Instagram kan du følge os, hvor vi dagligt opdaterer med løst og fast fra golfens verden i vores story, og en ekstra stor tak sender vi til vores venner og samarbejdspartnere, Golfeksperten og Shaping New Tomorrow. Hvis du støtter dem, så bliver vi ekstra glade i Mouse, fordi de støtter nemlig os. Husk, at der den 22.10. er åben hus 7 forskellige steder i landet, når Trackman holder golfens dag indendørs. Hardy og jeg, vi brager sammen i Eagle Club i Hørsholm. Husk også tilbuddet fra Hello Fresh. Hvis du bruger vores kode FRESHGOLF, FRESHGOLF, så kan du lige nu få helt op til 765 kroner i rabat på dine 4 første måltidskasser. Det kan du, hvis du bruger koden inde på hellofresh.dk. Hvis du kan lide det, vi laver, så stik os da lige en anmeldelse der, hvor du lytter, og husk at minde dine golfmarker om, at vi findes. Det kunne jo være, at det også var noget for dem at følge med i, hvad det er, vi render og laver. Golfshowet er produceret af Kvartrup Media, som også producerer PL-showet hver mandag om Premier League med Daniel, Jonathan og Clark, NFL-showet med Kvartrup og Elming hver tirsdag om den amerikanske fodboldliga, og Born Unplugged hver fredag, hvor Kvartrup og Trier Mogensen diskuterer dansk politik og det kommende folketingsvalg. Fortæl dine golfvenner om os, og så lyttes vi ved i næste uge, hvor vi gør det hele en gang til. Tusind tak for i dag.